I'm in fucking Mongolis. I'm not Mongolis. That big as fuck, Nick, kid. No, brother, you're gonna get him first. No, yeah, they're in. Mr. Finn, I'm in. Yeah, okay. Yes, Tom. Ben, but er det stadig pistol challenge? Er det stadig pistol challenge? Er det stadig pistol challenge? Nej, magter jeg har lige fundet en pistol nummer. Det havde jeg haft på før. Hallo, jeg har sgu det stadig for os til. Der må være noget tag på, fordi jeg har et shotgun-skud. Kom, jeg har også shotgun. Jeg kan ikke køre noget. Jeg kan heller ikke køre noget. Det var i hændrejen. Jeg får en epic crossbow. Kan du huske det der syge nok? Jeg får satan. Det er sgu da egentlig ok. Det var flere end 200 meter væk, jeg nokkede ind med min crossbow. Hallo, drenge, hold mig lige beskyttet, fordi jeg har ikke mere strøm til min controller. Hvad rip dig? Jeg har fået en legendary mini. Jeg tager lige mit beskyttet. En legendary mini shield, oj du sej. Minigod. Nå, okay, jeg troede det var en mini shield. Et legendary mini shot. Det er meget skud, roligt. Der er nogen i mit hus. Jeg skynder mig lige. Jeg er ikke mere strøm. Der er Loke. Hvad siger du, Loke? Der er nogen i mit hus. Der er nogen inde i mit hus. Kommer du lige, Shane? Det var en joke. Hallo, I skal altså lige beskytte mig, fordi jeg skal lige skynde mig op. Ja. Fuck, jeg nåede det. Okay, jeg skal sidde om 10 minutter, på grund af, at jeg skal have stået igen, og det er, hvor vi skal hen, så det er lige noget. Okay, så I skal bare et eller andet sted hen, du ikke ved, hvad. Hallo? Okay. Hvad sker der? Ja, det tænker jeg også. Hvad sker der egentlig? Det er også. Ja, det er på grund af, at jeg fik den bedste gun i spillet. Ja, det har I sagt 5 gange. Seriøst, det er fucking klamt. Shane, prøv at gætte, hvad jeg fik. Nej. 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 Hvad så? En blå først. Spørg din mor. Hey, banandreng. Ja, banandreng. Jeg vil Storm er i gang, det tror jeg ikke, den var. Wow.
Undskyld, jeg er bare lidt dum i hovedet. GG no scope. GG no scope. Hvor mange wins har du, Julie? Wins? Ja. Er det vel? Hvor mange wins du har? Held, der ligger en blå burst heroppe, Shane. Shane, der ligger en blå burst heroppe. Yes, come on. Jeg er tiltrækkende. Ja, men jeg kan for halvdelen ikke komme op. Det er fordi banandrengen, han smadrede det hele. Bananerne. Hvor fanden er den fight henne? What the fuck? Hallo, han kan overleve et fucking skud i hovedet med en pump. Hvor var de? Han er fast mål, han sidder lige der, han sidder lige der på siden. Han, han kan overleve et pumpskud. Jeg skudte ham i hovedet med en pump, han overlevede det. Jeg kommer nu. Er du kommet lige her? Fucking genopløb mig. Må jeg få skaren lukket? Nej! Okay. Genopløb mig lige. Derfor du... Jeg har med til, jeg har... Ja, jeg har tørt. Chok, chok. Nu, han må godt få chok, chok. Ja, ja. Om det ikke, han var fucking hacker, man. Han er sådan overlig, fucking skid i hovedet. Og der ligger en blå her, hvis det er. Hallo, kan I lige vente 15 sekunder? Jo, vi kan godt lige vente. Der ligger en blå ære her til dig. Det er min jeg har en blå også. Burst. Og der ligger også en blå burst deroppe. Jeg har en cigar. Hvor mange skud har I? Hvem tog min pump? Til en Hvor mange skud har I til en sovraffel? 102. Jeg har 84. Jeg har 102. Okay. Hvor mange har jeg du? Jeg har næsten lige så mange som jer. Okay. Jeg har 140. Mm. Ja. Jeg kunne godt lige hurtigt se ham. Hvad? Ja. Hvad? Ej, jeg skal slukke op til mig. Goddamn. Så kan du bare droppe alle dine ting, når du skal gå. Der er 31. Shane? Okay, jeg kan godt vente til at døde. Nå, okay. Okay. Shit, det er det kan godt være, at jeg dør, men vi vinder samtidig. Okay. Det kan være bananerne og Loke kan gøre det hele. Ja, jeg er da bedre end dig til det her game. Så du skal nødt til at sige noget. Det skal du ikke, jeg er bedre end dig til det også. Bare fordi du hacker! Han hacker hele tiden, man. For helvede, kan I ikke lige vente lidt? Jeg har ikke nogen guns. Jeg sagde ikke noget. Okay. Jeg har masser af guns. Ja. What the hell? Jeg skal skide. Hallo, der er en, der spectaker mig. Nå, nu gør han ikke mere. Rip dig. Det var ham, der var. Shane, vil du have nogle... oh fuck. Vil du have det her? Det er mig, der er en abe. Du går igennem tiltet. Så er mig. Hvem fucking der snakker hele tiden? Hvem er den bøjsekale? Not me. Okay. Okay, der ligger meget loot. Og skal også være et lort. Ej, kan I ikke lige være lidt, drenge? Altså, jeg er fandme langsom i dag. Ja, du er så pisse langsom, ja. Der er nogen deroppe, der er nogen deroppe. Der er nogen oppe på det der store op, hus. Tag det roligt, tag det roligt. Hvor er du? Op på taget? Op på det store hus, han er deroppe. Ja, ja. Han er næsten død, han er ikke super død. Han er ikke super død. Burst. Den her burst er jo sindssygt. Jeg prøver at få nu af, der bruger jeg altid burst. Fuck, jeg faldt langt ned. Der er en til! Hvor er han? Det ved jeg, at jeg blev lige skudt af en.
jeg kan... Wow, han skulle gemme sig. Har du dræbt i ham? Ja, jeg dræbte ham. Er nogen, der har rockets? Nej, jeg får aldrig huske nogen kills med ham. Jeg har 3 kills. Jeg har 3 kills. Hallo, seriøst, I to... Shane? Shane, du tog seriøst mit kill for vildt. Her, Shane. Shane her. Hvad fuck huggede mig igennem der? Men seriøst, Shane, du tog mit kill med bursten, der ramte jeg ham seriøst, sådan så han var et skud for at dø. Og jeg var lige ved at få mit første kill med en burst. Og jeg tænkte noget. Jeg tænkte noget. Ej, det var en joke. Jeg har faktisk fået sigerne ikke. Har du nogen rockets, Markus? Eller en doffer? Nej. Hvorfor må han få stoffer? Jeg vil også have stoffer. Mor, Mathias han sagde, når jeg døde. Altså, det er der jo. Jeg vil også have stoffer. Det var ikke det, jeg sagde. Nå. Det troede jeg bare. Han er en pusk hernede. Det ved jeg sgu. Jeg vil ikke lide en pusk lige nu. Nej, jeg vil hellere have en dusk. Endnu som man gør det, skal det som man gør det, endnu som man har glemt der vask. Lange sorte hår nede på din et år. Hallo, vi skal kende et større på græs. Jeg ødelægger noget, så går jeg bare ud. Banandreng. Banandreng flitter lidt. Ah! Oh, goddammit, man! Holy fucking cow, jeg tænkte på det der. Ja, det var jeg også. Vi løb dem gennem en trap. Eller vi løb den der lige udenfor. Jeg løb direkte ind i en trap. Jeg var for løskanin. Jamen. Hvem havde jeg skudt med minigun? Den er væk nu. Nå, okay. Jeg blev skudt bagfra. Jeg er virkelig lidt liv, jeg mener det. Jeg kan godt se ham. Hallo, jeg tager min shotgun frem, og så er jeg klar til at skyde. Jeg editede lige det her lige om lidt. Nok. Jeg nokker med min fucking... Shit, en dårlig gun, jeg nokker. Der ligger en skar hernede. Jeg har skar. Jeg skal ikke... Jeg vil ikke have den, fordi at, jeg bruger tactical. Ej, okay, skal jeg tage den? Det vil jeg ikke. Bare gør det, Loke. Nej, jeg vil gerne beholde den der gun. Men den er så sjov. Nej, vent. Nej, ja. Jeg har et mini-shield her. Jeg har virkelig brugt shield. Det har jeg også. Og Shane, du kan bare få det her. Warshane. Ja. Sådan der, nu har jeg både en, scar og en normal gun-ting. Prøv, jeg kom til at smide min fucking scar. Hvor er den nu henne? Var det den? Var det den, jeg samlede op, eller hvad? Var det den, jeg samlede op? Jeg tror, jeg kom til at smide den. Hvor lagde du den henne, tror du? Stil dig fucking stil. Jeg kan ikke huske det. Jeg kan ikke huske det. Drop. Hallo, er der nogen, der har nogle... Der ligger en skar her. Wow, jeg har lige fucking ændret til mit inventory igen. Hey, jeg vil have min skud tilbage. Der var flere skud i den der 40, jo. Ej, det var en joke. Hvor mange skud har du? Jeg har 387. Okay. Hallo. Jeg elsker seriøst. Burst, det er mit nye yndlingsvåben. Hvis jeg får en blå burst, så tager jeg den i stedet for en grå sovevejfel eller en grøn sovevejfel. Ja. Nej, vi gider ikke at spille med dig. Jeg kan godt. Okay, jeg vil også gerne spille så. For jeg gider ikke at spille alene, for så er jeg bare lonely. Er den ude af stormen? Jeg skynder mig ud og tage det. Yalla. Yalla, baby. Yalla, baby. Hvad fik du? Det mener jeg ikke. Hvad er det? En minigun. Jeg har et medkit til dig, Sjøen. Jeg har også et. Ej, hvad chancen? Det var lige et sekund. Jeg har et liv, og så bliver jeg nok. Ja. Tog du minigunnen? De to drops lander lige foran mig. Jo. Eller det, de lige gjorde. Jeg går direkte lige ind i stormen, what the fuck. Nogen, der har shields. Jeg ser nogen, der bygger base. Ja. Hvor? 595. Jeg ser det godt.
skal vi også snart bygge Figgetis Fitness op i base. Ja. Vi kan bygge den ind i cirklen. Det var bare den værste idé nogensinde. Vi skal bygge den ind i cirklen. Hallo, jeg tror der er nogen inde. Ja, ja, der er nogen inde. Jeg ramte ham med min burst. Der er en lige der. Lobby. Jeg har ramt headshot 75. Og seriøst, du tager alle killsene. Jeg er kun et kill, mand. Fuck, jeg blev snipet, Hallo, vi blev snipet. Nej, nej, det er lige meget. Jeg vil lige tjekke, hvad for noget loot de havde. Jeg er med, hvor? Ja. Var det det seje, eller hvad? Er nogen, der gider, de har sgu da spillet fodbold, what the fuck? Jeg tror det er 3 mod 4. Bandage eller medkit? Jeg bruger en medkit lige nu. Hallo, jeg er i gang med at bruge en medkit lige nu, så ja. Ej, jeg overvejer lidt bare at droppe og vente, der ligger nogle shields. Hallo, jeg overvejer lidt at bare droppe min burst, men jeg vil gerne have en win med den. I kan syv også, så er fire. Der er fire tilbage. Er det en skud? Ja, vi vil til at lave en bag. Hallo, tag en eller anden tag, der er minigun, der. Jeg kan godt. Hvad er det, der skal der spørges nu? Ja. Men fanden er det, der snakker lige nu, og hvad fuck ved han, hvad vi laver? Nå. Men er det 3 mod 3? Det er 3 mod 3, what the fuck? Ja, det er. Hallo, jeg vil gerne have flere kills. Jeg har kun ét kill. Hallo, vi runder her. Fuck, det der gav mig en chok, Shane.